Hvis man vil forfine sin argumentation eller sin argumentationsanalyse, kan man anvende følgende 3 elementer. Man kan anvende en styrkemarkør, man kan anvende en rygdækning, og man kan anvende en gendrivelse, også kaldet et forbehold. Hvis vi tager eksemplet fra før, så havde vi en påstand, der hed, Ole får snart en fartbøde. Vi fandt belægget ved at indtænke et fordi, i det her tilfælde, han kører altid for stærkt. Hjemlen, som var den bagvedliggende regel, er i det her tilfælde, at den, der ikke overholder færdselsloven, risikerer en bøde. Vi kan nu anvende en styrkemarkør til at angive, med hvilken styrke påstanden fremsættes. Vi kan optone eller nedtone vores påstand. Vi kan nedtone ved at sige nok, nogle gange, tror jeg nok, måske, sandsynligvis. Eller vi kan optone ved at bruge ord som helt sikkert, med sikkerhed, aldrig eller altid. Vi kan også lave en rygdækning. Det vil sige, at vi kan styrke vores argumentation ved at henvise til undersøgelser eller andre eksempler. I det her tilfælde, hans bror er ligesådan. Han fik en bøde i går. Til sidst kan vi anvende en gendrivelse eller et forbehold. Det vil sige, at vi kan forudsige et eventuelt modargument. Vi kan altså angive, i hvilke tilfælde påstanden ikke holder. Det kan man gøre ved at bruge ord som med mindre, hvis ikke, forudsat at. I det her tilfælde kan man sige, hvis han ikke forbedrer sig. De 3 elementer, styrkemarkøren, rygdækningen og gendrivelsen, optræder ikke altid i et argument. Så det er ikke sikkert, at du kan finde dem, når du skal analysere en argumentation. Men hvis du selv skal argumentere for en påstand, så er det godt at indtænke både styrkemarkøren, rygdækningen og gendrivelsen.